Jeg vil stille 3 forskellige spørgsmål i denne opgave. Det ene er, at jeg skal finde koordinaterne til vektor A, jeg skal finde koordinaterne til vektor C, og så til sidst længden af vektor C her. Vi har fået udfaldsvinklen til vektor A opgivet til 71. Vi har fået vektor A opgivet til at være 5 sømil lang, og vektor B's koordinater til at være minus 1,41 og minus 0,57. Første opgave her, der vil vi så regne koordinaterne til vektor A. Det gør vi ved at tage længden af vektor A, ganger vi med cos til udfaldsvinklen ved vektor A, og det samme med sinus til udfaldsvinklen. Sætter vores tal ind, vores 5, som var længden her, og de 71, som var vores udfaldsvinkel. Så får vi nogle koordinater til vektor A, som hedder 1,63 og 4,73. Nu vil vi så finde koordinaterne til vektor C. Det er rigtig enkelt nu, når vi har både vores A-koordinater og vi har vores B-koordinater. Det skal vi simpelthen bare plusse med hinanden, så får vi koordinaterne til C. Vi sætter vores tal ind her, dem vi selv har regnet og dem vi har fået opgivet. Og så får vi, at koordinaterne til vektor C er 0,21 og 4,16. Til allersidst her, vi vil lige runde af med at finde længden af vektor C. Det gør vi så ved at tage vores koordinater i vektor C her, tage kvadratrunde dem i anden, og så får vi så vektor C's længde. Vi tager de 0,21 her i anden selvfølgelig, og de 4,16 i anden. Kvadratrunde af det, så har vi længden af vektor C, som er 4,17. Nu ved vi de forskellige problemer, som vi har blevet stillet. Jeg kan derfor sige bye for now. I opgave D, der skal vi bestemme retningsvinklen til vektor D, som er den, der ligger mellem x-aksen og vektor D. Vi får så givet vektor D's koordinater i opgaven. Og dem sætter vi så ind i tangent til V, så det bliver y over x i koordinaterne. Så det bliver tangent til V over til D's y-koordinat, som er 5,13, over x-koordinat, som så er 4,46, og det giver så 1,15. Så sætter vi så det i tangent til minus første, og så bliver det, finder vi ud af vinklen, det er 48,99. Og så har vi fundet retningsvinklen til D. I næste opgave, der skal vi finde vinklen mellem vektor C og vektor D, som jeg så har valgt at kalde V3, fordi vi allerede har vinkel V og vinkel V2. Vinkel V, den har vi givet fra sidste opgave af, som gav 48,9. Så nu skal vi finde vektor V2, som er den vinkel, der går fra vektor C ned til x-aksen. Koordinaterne til vektor C, dem får vi givet fra opgave C. Og så sætter vi dem ind i cosinus til V med x over y. Så sætter vi cosinus til V over 0,21 delt med 4,16, og det giver så 0,05 ned. Det sætter vi så ind i cosinus til minus første her, og så får vi V2 på 87,11. For at vi kan finde V3, så trækker vi de to fra hinanden, sådan så det giver 38,11. Og så har du vinklen mellem vektor D og vektor C. I opgave F får vi givet en funktion f af x ved 0,0015 x i fjerde plus 0,000019 x i anden minus 10. Når vi lægger det ind i et koordinatsystem, får vi et tværsnit af skroget på et skib. X-aksen her symboliserer så dækket på skibet, og vores opgave er at finde bredden på skibsdækket. Det må så simpelthen være det sted, hvor funktionen skærer i x-aksen den ene gang og den anden gang. Det vil sige den afstand, der er mellem de to skæringer. Når vi skal finde skæringspunkterne med en funktion, så er den altså funktionen lige med 0, fordi f af x er lige med y, og når y er 0, er det altså der, hvor funktionen skærer i x-aksen. Nu har vi sat funktionen lige med 0. Når vi så løser den her fjerdegradsfunktion, så får vi to løsninger i forhold til x.
Nu har vi to skæringer med x-aksen. Hvis vi lægger de to længder sammen, får vi simpelthen den længde, der må være herfra og hertil. Nu da vi har at gøre med en længde, og en længde aldrig kan være negativ, kan vi simpelthen fjerne den negative og dens parenteser. Nu har vi to positive tal, vi bare skal have lagt sammen, for at få fundet bredden på vores skibsdæk. Vores skibsdæk er simpelthen 18,06 meter. I opgave G, der skal vi finde arealet af lastrummet i skibet. Det vil altså sige, det markerede område på vores graf. Hvis vi skal finde arealet, så skal vi tage, at arealet er lige med integralet fra vores grænser fra før, som var minus 9,3 til 9,03 fx dx. Vi skal finde stamfunktionen af vores funktion. Den bliver så lige med 0,0015 gange en femtedel x i femte. Plus 0,000019 gange en tredjedel x i tredje. Og når man integrerer, så har vi vores konstant minus 10, som bliver minus 10x. Vi kan herved forkorte vores stamfunktion, så det bliver lidt nemmere at arbejde med. En 0,0015 femtedel, det er det samme som 0,0003. Så skal vi huske vores x i femte plus 0,000019 tredjedel, som er det samme som som 6,33 gange 10 minus 6. Vi skal huske vores x i tredje. Og så husk vores 10x til sidst. Nu skal vi sætte vores grænser ind i vores stamfunktion. Den her. Vi har vores grænser fra den tidligere opgave, som nævnt tidligere. Det vil være minus 9,03 og 9,03. Derfor sætter vi så minus 9,03 ind på x's plads i udtrykket. Det er så lige med 0,0003 x i femte, hvor x er minus 9,03. Plus 6,33 gange 10 minus 6. Minus 10 gange vores x, som er minus 9,03. Det får vi så resultatet til at være 72,28. Hvis vi så sætter vores anden grænse ind, 9,03, så bliver det samme resultat, men med et andet fortegn, siden at fortegnet er forskelligt. Så det bliver minus 72,28. Nu da vi har fundet vores grænser og får det lidt op på tavlen, er det tid til at finde vores areal. Vi kan stille arealet op således, at A er lige med F er minus 9,03 og F er 9,03. Det
det bliver jo så, at A er lige med 72,28 minus 72,28. Så får vi et areal af den her figur til at være 144,56 kvadratmeter. Nu har vi også vores areal i den her figur, skal vi finde rumfanget af lastrummet. Det kalder vi volumen. Det bliver så lige med 144,56 gange med 24. Og det bliver lige med 3.469 og en halv meter i tredje kubikmeter. Det vil sige, at vores areal af rumfanget er 3.469,5 kubikmeter. Boom!